I denne video vil jeg vise, hvordan man ikke skal skænke en fadøl, og hvordan man skal skænke en fadøl. Starter med et glas under hanen. Vi åbner kun hanen 50%, og resultatet er en lille smule øl og en masse skum. Som I kan se her, mere skum end øl. Så vil jeg lige vise, hvordan man skal skænke en fadøl. Starter med øllet her, eller med glasset. Sætter den i en 45 graders vinkel, og I åbner hanen med det samme og ned, så den står i en vandret position. Sidste halvdel af påfyldningen retter I glasset op og lukker, og I har her en fadøl skænket korrekt.